Hej med jer, Nørdoteket, på spil igen. Jeg sidder med en iMac. Det er jo en fin computer, hvis man kan lide Apple. Om man kan lide Apple eller ej, så kan man i hvert fald godt lide skærmstørrelsen og kvaliteten af skærmen. Det kan jeg i hvert fald. Jeg synes, de er fede. Og den her, det er en meget fin maskine. Den har bare et lille problem, og det er, at man ikke starter. Til gengæld så vil den tegne sådan nogle fine lyserøde streger lodret på skærmen. De hører ikke med til et standard startbillede, kan jeg afsløre. Så den har et problem, og det tænkte jeg, at jeg ville prøve at se, om jeg kunne gøre noget ved. Hvis man snuser lidt rundt på nettet, så tyder det på, at det er et problem med grafikchippen, GPU'en. Og det er en kendt svaghed ved den her årgang. Det er en 2011 iMac 27 tommer med en Core i7 firkantet processor, så vidt jeg husker. Men i hvert fald så tror jeg, der er noget galt med grafik delen 19. Og om jeg kan fikse det, det ved jeg sgu ikke. Men den er lidt afskrevet, så jeg tænker, jeg gør forsøget. Det vil være en fin labmaskine at have hernede, når man skal lægge print ud og den slags, så er det jo dejligt at have en stor skærm. Så jeg vil egentlig gerne have den til at virke. Det vil jeg se, om det kan lade sig gøre. Så lad os prøve at rive låget af den og kigge på tagerne. Hola! Undskyld, refleksionen, det er... Det blev du sgu ikke bedre af. Whatever. Jeg har smidt maskinen ned på bordet, fordi at når man skal ind i sådan en iMac, så er det faktisk inde bag skærmen, det foregår. Og selve skærmen, der er ligesom sådan dækket af sådan glas, og det sidder faktisk ganske innovativt, bare fast med magneter. Der er ikke nogen skruer, der er ikke noget lim, der er ikke nogen ting, så man skal lige have fat med neglene. Og så kan man sådan ligesom løfte hele vejen rundt. Bum. Så sneg vi den lige af. Og det gik næsten godt. Han der. Skal jeg lige finde ud af, hvor fanden stiller jeg den? Det stiller jeg der. Det skal nok gå galt. Og så har vi LCD-panelet. Og ind under LCD-panelet har vi alle de sjove ting. Så jeg sætter op til at få LCD-panelet af. Og så... Så kigger vi på, hvad der er inde i mausen på sådan en maskine. Yes, lad os se på det. Så vidt jeg kan se, så har vi her nede i siderne langs panelet, der har vi nogle torx-skruer i begge sider. Jeg tror kun, det er i siderne. Jeg synes ikke rigtigt, at der er noget af det her, der ser ud som om, at det sidder fast i skærmen. Så jeg prøver i hvert fald lige at løsne dem i siden til at begynde med. Så må vi se. Så, det var en større omgang. Der var lige en masse konnektorer, der skulle af her, som I kan se. Men det skulle være på plads nu. Så den her, den skal vi lige have stillet et eller andet sted, hvor det er sådan, at den ikke kvases og smadres. Det ved jeg sgu snart ikke. Det må være sådan der. Jeg tror, jeg godt kan lade sig gøre. Sådan der. Nå, så har vi maskinen i hele sin... kompliceret af herlighed. Og så er det jo blot at finde ud af, hvor vi har de forskellige stumper henne. Det her. Så vi har køleren her, som blæser luft igennem. Hvad har vi her? Det her, det er CD-drevet. Så vi har noget. Og det her, det er en CPU-køler, så der sidder noget køler op her til det her. Det kunne godt være CPU-bordet. Vi har Wi-Fi-chipset, det sidder lige her. Med hen til de tre Wi-Fi-antenner, som sidder heroppe på oven-siden af skærmen. Vi har kameraet. Og hvad har vi herovre? Det ligner noget, der er nogle... effektkomponenter på, sådan det ligner en forsyning af en eller anden art. Og så har vi en blæser hernede med en
en køler herhen til her. Jeg kunne godt have en mistanke om, måske det her, det var GPU-bordet, vi har her. Og så har vi CPU'en herovre. Men det vil en nærmere, det vil en nærmere undersøgelse hurtigt afsløre. Jeg hiver sådan set skærmkortets ledning, eller LCD-panelets ledning af lige her, så det lugter ret kraftigt af, at det nok er den her nede, vi har, der er GPU-kortet. Så lad os se, hvad vi kan gøre ved det. Nå. Grafikkortet, det er den, vi har her, som sagt. Og den har sin køledims hernede, så vi hiver luft igennem de her fine køleribber, og så er det en eller anden form for, der, det ser ud som om, der er noget kogerør hernede, så det må være en eller anden form for vandvæskebaseret køler, formoder jeg. Men det, jeg skal have ud, det er det her kort. Jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg skal have hele bundkortet ud, og dermed også alt det her køleværk herover til CPU'en, eller om jeg kan på en eller anden måde bare ligesom hive det her. Det ligner jo ligesom et indstikskort, så jeg tror, måden at gå i gang på, det må være sådan ligesom at prøve at løsne en skrue eller to, og så se, hvad der sker lige så forsigtigt. Så det vil jeg gøre. Se, så hænger den, men det er ligesom, den hænger fast i. Det er som om, at den hænger fast i... Jeg er bange for, at der ikke rigtig er nogen vej udenom at tage hele bundkortet af. Så jeg tror sgu bare, at jeg bliver nødt til at gøre. Nå. Ja. Så jeg skal have det her af herovre også. Ja, det bliver jeg jo nok nødt til. Så der er nogle skruer her. Sådan. Spørgsmålet om jeg egentlig skal have dem her, dem har jeg egentlig ikke rigtig lyst til at tage, for jeg tror egentlig måske, at hvis jeg er heldig, så kan jeg tage det her ud i en blok. Nu begyndte det hele at se ud, som om det faktisk måske godt kunne snise ud med lidt god vilje. Vi skal i hvert fald nok have det her netkort herud. Vi skal have ud alle de her små... stik ud. Sådan der. Og der var en herovre også. Der er mange stik. Det bliver sjovt at skulle samle det her igen. Og så har vi en her. Sådan der. Ud med dig. Og vi har en her. Ud med dig. Vi har en her. Det havde jeg da ikke nøjlet til. Jo, det havde jeg. Ud med dig. Hvad har vi så her? Så har vi noget... Jeg synes, vi prøver at løfte lidt på det. Nå. Jo, sten. Er det, der sidder dernede? Nå, jeg tror godt, jeg ved, hvorfor. Der er en... jeg vender lige dyret. Nå, hvad skal jeg se? Så har vi den her... Det er faktisk den her port til... at skifte RAM. Jeg tror, vi skal løsne. Som I kan se, så er jeg ikke Apple repairman. Det har jeg sgu aldrig prøvet det før, det her. Så en, der har prøvet det før, sidder sikkert og kaster op og griner over, hvor dårlig jeg er til det her. Men sådan er det. Vi skal jo lære alle sammen. Og det her, det er en first for mig. Det ser nærmest ud, som om der er edderkoppe ved en derinde. Klammo. Nå. Vi vender. Vi vender kajakken. Den er sgu tung, den her. Sådan der. Så tror jeg måske, at jeg med lidt god vilje... Suk. Der er mange skruer. Nå, jeg har ligesom sådan næsten bordet ud, men jeg synes ikke rigtigt, ligesom om den sidder fast hernede, så jeg tror, jeg vil prøve at tage den her blæser af, for at se, om jeg så måske... kan komme nemmere til på en eller anden måde, så det må være en skrue, der er her omkring. Der. Og den her, tænker jeg.
Her sidder du fast i din skid. Det var det, der skulle til. Sådan der. Og den der, den. Sådan der. Så, juhu! Succes, en skide blæser. Det er egentlig ikke, fordi den er så super beskidt indeni. Det er jo, det er faktisk ret imponerende. Jeg ville egentlig have troet, at der var noget mere støvet. Nå, hvad kan vi så med det her? Vi ser alle de her, ikke? Vi skal have... der er noget stik her og så videre, men det er simpelthen... Så hvad har vi hernede? Vi skal prøve igen her. Så vi skal hive her, og vi skal hive her, og så tager vi ligesom og sniger den her ud over. Og så er det som om, den ligesom som om, at den... Det er som om, den pipper lige der. Ja, det er den der, der... Sådan der. Jeg tror også, den kommer. Åh, så skal jeg lige... det er ikke nemt det her. Så! Så er der nogle kabler her, der skal af. Den der skal af. Kom så med dig. Og den her skal af, det er power button. Den sætter vi lige herover. Sådan der. Det er faktisk godt, jeg filmer, fordi så helt før det aldrig samlet igen. Hvad har vi her? Vi har noget et eller andet her. Den skal vi også lige have lige så forsigtigt. Sådan der. Så prøver vi at hive lidt i det her lort. Så er det herovre, vi er over i, at der skal noget af. Der skal den her af. Så skal vi lige så forsigtigt her. Hånd der. Hvad har vi så? Så tror jeg, vi er ved at være der. Hvad har vi? Hvor der er et eller andet, der hænger fast her bagpå. Okay, så skal vi faske op og stå. Yes! Nå, her har vi svinet. Jeg tror lige, jeg får lige ryddet lidt op, sådan, så der er sådan, at jeg kan begynde at kigge på, hvad vi har her, og så vender jeg lige tilbage til jer. Ja, jamen, jamen her har vi så sønne hele motherboardet. Det ser sådan, det er lige svært at få det hele. Åh, der var den. Som det er langt, man ikke lykkes at få ud. Den, der snød mig, den, der gjorde jeg ikke rigtig sådan, ligesom kunne få ud, det var faktisk den her nede, der ligesom sad i klemme. Og jeg tænkte, hvad fanden er det egentlig for en sjov lille dims? Hvis jeg lige prøver at zoome lidt for jer. Tele. Den her nede, den sidder jo ligesom, den sidder sådan set inde bag det sorte æble, der er i fronten af iMac'en. Men det er faktisk en IR-chip. Det kan man faktisk også, hvis det er sådan, man nu gjorde sig umage at læse på bordet, kan man faktisk se, der står IR der. Der kan man bare se, det havde jeg ikke lige lagt mærke til. Men det er faktisk, så det er fordi, at man kan bruge den som tv eller et eller andet, så kan man åbenbart styre den med en remote. Det anede jeg faktisk ikke, man kunne. Men ja, man skal lære hver dag. Så vi zoomer lige ud igen. Og de her to, det er RAM slots. Jeg har RAM liggende her. Jeg tror ikke, det var nødvendigt at tage den ud, men ja, det gjorde jeg alligevel. Så, men sønderen... den mistænkte sønder, det er den, vi har herovre, det er grafikkortet. Så hvis vi lige flipper dyret rundt, skal vi lige se her. Vi ser, som jeg har snakket om, det er sådan noget vandbaseret af en eller anden art, så man river en masse luft igennem de her. I kan se, der sidder ligesom sådan en masse kølefinder derinde. Og så cirkulerer vandet ligesom rundt i de her rør. Så jeg skal have den her køleplade af. Det der, jeg skal have kølepladen af grafikkortet, og jeg tænker, at jeg nok egentlig er nødt til at prøve, om jeg kan skrue de her skruer af. Det er jeg vel nærmest nødt til. Du er jo den sjov. Nå, connector.
skal jo nok lige have den her af. Og det er en temperatursensor på kølepladen. Den tror jeg lige, vi tager af. Ellers så får jeg bare revet ledningen ud, eller et eller andet lignende, når jeg... Det er sikkert, der skete noget. Ja, det kan være, den skal skrues længere ud, eller hvad? Der sidder en masse sådan noget kølepasta her nedenunder. Det er bare sådan lidt svært at få af. Og den her, den er stadigvæk ikke. Jeg er ikke helt sikker på, den er. Den er sluppet nu. Så slip dog! Yes! Endelig. Ja, det skal vi så lige have renset op bagefter, men det kigger vi lige på bagefter. Det var kølebladen. Væk med den. Så har vi den formastelige her. Så vil jeg egentlig tro, at ved hjælp af en endnu mindre Torx end den der, og skal vi lige have fat i her. TX9. Yes, det var sgu en TX9. Jamen, her har vi så den formastelige AMD. Zoom lidt for jer. Åh, der. Sønderen er den her store kreds. Gætter jeg på. Det er i hvert fald den, jeg har tænkt mig at prøve, og jeg har tænkt mig at prøve at reflow det her board en gang til. Jeg skal lige have den her, det her skumfis af, fordi ellers så tror jeg, det tror jeg sgu, det smelter. Det tror jeg ikke kan tåle at komme i ovnen, så det piller jeg lige lidt med. Jeg tror lige, jeg skal have mig en god pincet. Jeg zoomer lige ud, ellers kan I ikke se, hvad jeg laver. Sådan der. Hov. Du kan komme derover og ligge. Godt så. Så skal den bare renses. Og så prøver jeg at smække den i ovnen. Det skal nok blive sjovt. Og det her, det er grafik memory, vi har her rundt om. Så det er den... Det er den hukommelse, som grafikkortet bruger direkte. Nå, jeg prøver at rense lidt på det, og så må vi se, om vi kan bage det på passende vis. Det vender jeg lige tilbage til.